Virksomheder i detailbranchen gør flittigt brug af virksomhedspraktikanter. De siger, de tager socialt ansvar, når de tager imod ledige fra jobcentrene. Men hvor går grænsen mellem at løfte et socialt ansvar og benytte sig af gratis arbejdskraft? Det har vi kigget nærmere på. Vi har snakket med en af de mange tusind, der har været i virksomhedspraktik i løbet af 2015. Allan Smitke har været en række virksomhedspraktikker, heriblandt 4 måneders praktik i Fakta. Formålet var, at han skulle opkvalificeres til et job, men oplevelsen af det var en anden. Hvad føler du overordnet set, at du har fået ud af dine praktikperioder? Ingenting. Ikke andet udnyttelse af arbejdskraft. Folk de kommer i praktik deroppe og bliver lukket guld og grønne skove, og så når de kommer til stykket, så vil virksomheden ingenting alligevel. Virksomhedspraktik er en aktiveringsform, hvor den ledige 1-3 måneder arbejder i en virksomhed for at få nye kompetencer. Det skal øge deres mulighed for at komme i arbejde. Man får ikke løn under praktikken, men modtager den ydelse, man er berettiget til, altså dagpenge eller kontanthjælp. Vi har været i kontakt med 70 personer, der har været i virksomhedspraktik i et supermarked i løbet af 2015. Her svarer 61, at der efter deres opfattelse bliver spekuleret i brugen af virksomhedspraktikanter for at spare på lønudgiften. Og de tidligere virksomhedspraktikanter er ikke alene om at være kritiske. Vi har foretaget en undersøgelse blandt tillidsmænd i Bilka, Føtex og Salling, der alle er en del af Dansk Supermarked. Der er 54 butikker med tillidsmænd i Dansk Supermarked. Vi har fået svar fra 34, som gør brug af virksomhedspraktikanter. 21 ud af 34 svarer, at det er deres opfattelse, at varehuset bruger virksomhedspraktikanterne til at spare på lønudgifterne. Vi bad også tillidsmændene svare på, om varehuset vil kunne nå dagens gøremål uden praktikanterne. Her svarer 21 nej. Men hvordan skal de her tal forstås? Vi ringer op til professor og arbejdsmarkedsforsker Henning Jørgensen fra Aalborg Universitet og får ham til at forholde sig til resultatet. Det er jo sådan en bekræftelse på, at der er et flertal, der kan se, at det her det er for, at virksomheden kan spare penge. Men det er jo klart, når 19 ud af de få, I har spurgt, ikke, siger det her, så er det et stort og erkendt problem. Det må tages alvorligt. Det er ifølge beskæftigelsesloven ulovligt, hvis etablering af virksomhedspraktik er konkurrenceforvridende. Men hvornår kan man tale om virksomhedspraktik som værende konkurrenceforvridende? Det kan du i samme øjeblik, at du kan dokumentere, at der enten foregår løntrykkeri, eller der foregår en substitution af arbejdskraft. Hos HK er man meget opmærksom på problemstillingen. Formand for HK Handel Østjylland, Cliff Præstegård, ser med bekymring på resultaterne af undersøgelsen. Det er selvfølgelig noget, vi skal have gjort noget ved. Altså, vi har det jo sådan, at det er i orden, at man har folk i tilskud ud på virksomhederne. Virksomhederne har også et samfundsansvar, de skal også tage nogen ud. Men så længe, at det bliver sådan, at det tager overhånd, at der er flere i tilskud, end der egentlig er reelt fastansatte, jamen så går det hen og bliver et samfundsmæssigt problem. Fordi så har vi lige pludselig en virksomhedskultur, som gør, at jamen, dagligvarehandlen bliver drevet af borgernes penge. Det er ikke kun hos HK, at man er utilfreds med, hvordan virksomhedspraktikanter bliver brugt. I Randers har man taget sagen i egen hånd. Her har en gruppe, der kalder sig Randers mod nedskæringer, jævnligt demonstreret imod virksomheders brug af virksomhedspraktik. Randers mod nedskæringer er en paraplyorganisation af forskellige venstreorienterede foreninger. En af dem er Landsforeningen Lediges Vilkår, som Helle Nielsen er formand for. Vi mener, det er udnyttelse af billig arbejdskraft. Det, der var planlagt fra starten, det var, at folk skulle være for eksempel 3 måneder i en praktik, og så blev vedkommende måske ansat. Men det, vi ser, det er, at de kommer ud igen, altså de er færdige, når de har været i den 3 måneders praktik, og så tager butikken en ny ind, og det mener vi, det er misbrug af billig arbejdskraft. Det er dog ikke alle, der deler denne opfattelse. Trine Juste er karrierevejleder og forfatter. Hun har stået på begge sider, både som ledig og beskæftigelsesrådgiver i jobcenteret i Vejle og Horsens. Hun er positivt indstillet over for virksomhedspraktik, men for hende er det afgørende, at der bliver forventningsafstemt først. Der, hvor det går galt, det er kommunikationen i forventningen om, hvad er det, der skal ske i den her virksomhedspraktik. Hvis man som ledig kommer ud og tænker, at nu skal jeg ud i en virksomhedspraktik, og det her det skal ende i et job, og det er det indtryk, man har fået både arbejdsgiveren, det indtryk, man har fået af jobcenteret, og man ikke får et job, så bliver man rigtig ked af det. Men hvis man for eksempel har en klar kommunikation, der siger, at det handler om her, det er egentlig, at vi skal finde ud af, hvor mange timer om dagen kan du arbejde, eller hvordan ligger dine IT-kundskaber efter ikke at have arbejdet med IT i 3 år, så kan det blive til en succesoplevelse. Men for Allan Smitke var der ingen forventningsafstemning først. Her var tonen en anden. Du får besked på, jamen du har 14 dage til at finde dig selv en praktikplads. Hvis du ikke selv kan finde dig en praktikplads, så giver vi dig en.
sagsbehandlerne, de er ligeglade. De har et gøremål, det er bare for folk kan se i praktik. Så de er fuldstændig ligeglade med, hvordan og hvorledes det hele det foregår. Vi har været i kontakt med tidligere virksomhedspraktikanter, der har været i praktik i et supermarked i år. Her vurderer 58 ud af 70, at praktikopholdet ikke har forbedret deres muligheder for at få et arbejde. Det er noget, Allan Smitgen nikker genkendende til. Jamen, jeg føler ikke, jeg har fået noget ud af dem. Ikke andet, at det har i den sidste ende gået hen og givet mig en depression, på grund af det stress, der ligger bag det. Altså, så jeg har ingenting fået ud af det. Intet. I dag driver Allan en webshop, hvorfra han sælger e-cigaretter. Han er forarvet over, at virksomhederne efter hans mening udnytter praktikanterne som gratis arbejdskraft. Supermarkedet må ikke bruge praktikanterne som gratis arbejdskraft. Derfor findes der et såkaldt rimelighedskrav, som en tillidsmand eller en medarbejderrepræsentant skal underskrive, når der bliver ansat en virksomhedspraktikant. Rimelighedskravet omhandler, at der skal være et særligt forhold mellem antallet af fastansatte og folk i tilskudsjob, deriblandt virksomhedspraktikanter. Dermed sikrer man imod løntrykkeri. Vi har undersøgt, om tillidsmændene rent faktisk skriver under på, at rimelighedskravet bliver overholdt. 14 ud af 34 svarer, at de ikke skriver under, hver gang der bliver ansat en virksomhedspraktikant. Det samme billede gør sig gældende hos Coop. I en stikprøve svarer 11 ud af 19 tillidsmænd nej. Men det betyder ikke, at der aldrig bliver skrevet under på, at rimelighedskravet er overholdt. Ofte vil det i stedet være en medarbejderrepræsentant, der skriver under i stedet for tillidsmanden. Og det er ikke optimalt, mener forsker Henning Jørgensen. Det er god skik, og det er en god tradition for det danske arbejdsmarked, at man gør det. Mm. Hvis dansk supermarked prøver på at krybe uden om det, så får de garanteret store problemer med fagforeningen. Altså, vi har jo en aftale med virksomhederne om, at denne her medarbejderrepræsentant, det er tillidsrepræsentanten, hvis der er en tillidsrepræsentant på virksomheden. Så det er egentlig i vores verden ufravigeligt. Vi har været i kontakt med to tillidsmænd, der er kritiske over for deres arbejdsplads brug af virksomhedspraktikanter. De vil gerne stille op til interview, men har måttet trække sig, fordi deres fagforeningsjurister frygtede konsekvenserne. De udtaler dog anonymt. Jeg har ikke noget overblik over omfanget af brugen af virksomhedspraktikanter, da jeg ikke bliver inddraget. De informationer har jeg jagtet, men jeg kan ikke få dem udleveret. Jeg ved derfor ikke, om vi overholder loven. Jeg har kun en enkelt gang i år skrevet under på, at vi overholder rimelighedskravet. Og det er selvom vi har haft et sted mellem 10 og 12 praktikanter i 2015. Man ansætter praktikanter under dække af social ansvarlighed, men det virker som om, at man bruger praktikanterne for at spare lønkroner. Jeg har fornemmelsen af, at brugen af de mange tilskudsansatte i Coops butikker skyldes et ønske om at spare penge. Det virker som om, de optager regulære jobs. Vi har fremlagt vores resultater for Dansk Supermarked, men grundet tidspres op til jul vil de ikke stille op til interview. I en mail skriver de dog følgende. Vi kan konstatere, at udsagnene ikke harmonerer med de faktuelle forhold i koncernen. Derfor ser vi jeres henvendelse som en god anledning til at igangsætte en intern informationsindsats, så vi sikrer, at vores tillidsrepræsentanter besidder korrekt information om brugen af virksomhedspraktikanter. Dansk Supermarked mener altså ikke, at tillidsrepræsentanternes svar stemmer overens med virkeligheden. Hos Coop vil man fremover sørge for, at tillidsmændene får skrevet under på, at rimelighedskravene overholdes. Ja, det kan godt være, at vi skal være bedre til at involvere tillidsrepræsentanterne i det. Men hos andre fagforeninger kan de godt genkende den virkelighed, som tillidsmændene beskriver. FOA Bubel 3 fra Dansk Metal bekræfter, at de også i høj grad oplever problemer med brugen af virksomhedspraktik på deres områder. Vi har præsenteret vores undersøgelse for Enhedslistens arbejdsmarkedsordfører. Han kalder vores resultater bekymrende. Det bestyrker jo den kritik, som Enhedslisten altid har haft af virksomhedspraktikordningen. Det inviterer jo arbejdsgiverne til misbrug, at man giver dem så nem adgang til at have virksomhedspraktikanter. Det har ikke været muligt at få en kommentar fra beskæftigelsesordfører for Venstre, Hans Andersen. Men brugen af virksomhedspraktikanter er noget, der rent politisk skiller vandene. Hos Dansk Arbejdsgiverforening, der traditionelt set placerer sig til højre på den politiske akse, mener man, at virksomhedspraktik generelt giver større chance for job end vejledning og opkvalificering. Brugen af virksomhedspraktikanter bliver formentlig et af temaerne under de kommende trepartsforhandlinger mellem regeringen, LO og Dansk Arbejdsgiverforening. Forhandlingerne ventes at starte i det nye år, og det er især i forhold til at få flytninger i virksomhedspraktik, at man forventer, at regeringen vil sætte ind. Jeg frygter da noget med de meldinger, vi ser fra Dansk Arbejdsgiverforening, at det er noget, man vil tage i brug i endnu højere grad. Finn Sørensen kan godt se, at virksomhedspraktik kan give mening i forhold til træning og opkvalificering.
men han understreger, at der bør stilles langt skrappere krav til virksomhederne, så man kan kontrollere, at de overholder loven.